Hej og velkommen til Kryptokanalen. Jeg hedder Andreas, og det er min pappa. Hej, jeg hedder Henrik. Dobbeltafsnit igen. Skal vi købe noget krypto, og så skal vi lige kigge på vores portefølje og snakke lidt om, hvad vi køber og hvorfor vi køber det. Nej, det er nu, man skal købe. I skal ikke købe det i september, det er meget bedre nu. Nu er det billigere. Ja, det er lidt ærgerligt. Gid, det havde været sådan. Ja, det er vilkårende. Ja. Nå, i dag, der køber vi... Hvor mange? Tre forskellige? To forskellige? Tre forskellige, okay. Vi havde ikke besluttet os før nu, så nu var det op til dig. Og så synes jeg, vi skal snakke lidt om hele den situation, fordi vi har tænkt os at købe halv Ethereum, som vi så ofte gør. Ikke nok, men som vi meget gerne ofte vil gøre. Som I ved, så vil vi meget gerne have, at halvdelen af vores portefølje er Ethereum. Der skete noget. ApeCoin satte deres... virtual land til salg, og det er simpelthen det, du skal bruge ApeCoin til. Og ApeCoin, det kører på Ethereums netværk. ApeCoin, det er en mønt til Bored Apes NFT'er, og nu vil de så lave et metavers, hvor du kan købe land for ApeCoin. Det resulterede i, at Ethereums pris stak fuldstændig af. Altså, ikke selve prisen på den, men den pris, det koster at handle med den. Så hvorfor er det, vi stadig køber Ethereum, når sådan en fejl kan ske? Og kan du komme med nogle tal? Hvad koster det at overføre, for eksempel? Jo, altså, jamen, et eller andet sted er det jo ikke en fejl. Det er jo bygget ind i både Ethereum og i Bitcoin, at du kan betale ekstra for at komme foran i køen, så du kommer med i den næste blok. Og når der så pludselig er land til salg, eksempelvis det her metavers her, jamen, så stiger prisen, for folk de tipper for at komme foran. Det kan man jo se, hvis man har været på MetaMask eller så videre der. Man kan give lidt mere for at komme foran. Og så stak prisen af. Jeg tror, det var op mod $340 for at kunne lave en handel på Uniswap. Ja. Men man kan sige, hvis ikke man lige er ude og købe det her Metaverse-land, og man alligevel bare vil handle på Uniswap, så kan man jo bruge Polygonmatic eksempelvis, eller en række andre. Det er jo derfor, du har heddet den her Wrapped Ethereum op. For Wrapped Ethereum, det er jo i princippet Ethereum, der kører på andre protokoller. Det er en mønt, som fuldstændig følger prisen af Ethereum, ligesom en stablecoin, men den kører bare på nogle andre protokoller. Og hvis du klikker på den der more, som vi har henne ved jer her, så kan man scrolle lidt op og ned, og så kan man se, at her den kan køre på Phantom, på Avalanche, på Arbitrum og så videre. Solana kan den køre på, Binance, Terra og så videre, ikke? Og så helt ned også på, hvis vi lige skal tage ned med os, fordi at den er jo en af de mønter, vi har tænkt os at købe i dag. Ja. Og der kan du jo handle med Ethereum, Wrapped Ethereum, til en brøkdel af prisen. Jeg tror på Arbitrum, der tror jeg, det er en tusindel af prisen for, hvad den er på Ethereum. Hvis jeg husker rigtigt. Så du tager simpelthen Ethereum, som hvis jeg skulle sende dig Ethereum, så lad os sige, det var med posten. Så skal jeg købe et frimærk. Hvis jeg så vælger at pakke den her post ind i noget fint, som man kunne kalde en e-mail, så er det fuldstændig det samme, der står. Det er fuldstændig det samme information, du får. Det er bare via e-mail i stedet for post. Og der kræver det ikke noget frimærk for mig. Så vi pakker den ind, og så sender vi den anderledes. Er det sådan, det skal forstås? Ja, man kan sige det sådan, at hvis du skal... Nu er du for eksempelvis på Binance. Hvis du har købt din ETH på Binance, så koster det ikke noget for dig rigtigt at sende den til Polygonmatic-netværket eller til Ethereum-netværket, som er main-netværket der. Men hvis du for eksempel har dem ude på din wallet, som er en MetaMask eksempelvis, og du så skal sende dem fra dig til mig, så koster det jo rask væk $50 at sende dem. Hvis du så sender dem i stedet for Polygon-netværket, så koster det $5 eller $3, eller hvad det nu koster at sende et par Ethereum. Så man kan sige, at hvis først du... Det er dyrt at flytte dine Ethereum, hvis du har dem på din egen wallet, så er det dyrt at flytte dem over på et af de her netværk. Men når først de er derover, så kan du sende dem rundt og gøre alt muligt med dem, uden det koster dig nogen fee.
Når du så skal have dem tilbage igen, hvis du skal have dem tilbage igen på dit Ethereum-netværk, så koster det penge igen. Okay, så det kan koster godt noget, være en lille smule. Det koster fee at pakke dem ind til det her wrapped Ethereum, hvor du så kan du spille bold med dem så meget du vil, frem og tilbage over hen, over hækken, jeg ved fandme ikke hvad. Men hvis du så skal have det væk fra wrapped Ethereum, så skal du betale fee igen, ikke? Ja, ja, men der kan man så sige, at hvis du sender dem for eksempel til din Binance-konto, så koster det jo nærmest ingenting. Og så bruger du jo stadigvæk de lave fee. De Ethereum, hvis jeg sender en Ethereum fra min Binance til min Polygon, det koster ingenting. Og heller ikke, når jeg sender den tilbage igen. Det koster et lille Binance fee. Sådan er det jo. Det koster altid et eller andet, men det er begrænset. Det kan godt være noget forvirrende, og jeg vil da sige, at vi har jo ikke rigtig brugt så meget krudt på det her. Fordi at de fleste, og det vil jeg også anbefale, at man køber sin Ethereum, og så har man dem. Så holder man på dem, fordi det er jo det, der ligesom er en investering, det er at holde på dem i nogle år. Selvfølgelig så kan man nogle gange risikere, at man skal købe noget. Hvis du vil købe noget land, som du kun kan købe fra Ethereum, så er det jo klart, så må du bruge din Ethereum. Ja. Det er jo... Det kan godt være, det er forvirrende. Det kan godt være, det er en smule forvirrende, men jeg synes, det er fint, og jeg synes, det er fint at give et indblik, og så kan vi altid, hvis folk har brug for at vide mere om Wrapped Ethereum, så må I endelig sige til og skrive under, så kan vi godt give en fuldbyrdig guide til, ja, hvordan, hvornår, hvorfor, hvorhen, hvad skal jeg bruge, hvor, osv. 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 Det var mere for at give en idé, at Ethereum er stadig hovedmønten, og alle de andre kører på Ethereum, og det er derfor, vi bliver ved med at købe Ethereum. Og så må man også sige, at de fleste ting, altså Ethereum har alt. Alt, hvad der findes i krypto, det lever på Ethereum, stort set. Der er rigtig mange mønter. Solana, de har jo været at bide i hæserne, og den er blevet meget populær osv. De har haft fuldstændig forstoppelse, fordi at, der har været fuld gang i Stetten blandt andet, og alle mulige andre NFT-collections, som jo det her ApeCoin og hvad hedder det, Metavers, det er jo også NFT'er. Ja. Og det er... Solana er gået ned to gange på de sidste halvanden uge. Ja. 7 timer. Fuldstændig lukket netværket. Det sker jo ikke på Ethereum. Nej, det er det. Den er jo mere altså... moden. Det er mere moden netværk. Ethereum har bare noget mere... der er flere tandhjul, der kører rigtigt, ikke? Ja. Jo, men når det er sagt, så må man også sige, at det her det er jo ny teknologi alt sammen. Og der er ikke nogen netværk, der har gået fri. Nej. Altså, Bitcoin også, den allersikreste, som der bliver sagt, har også gået ned. Og der er blevet skabt, jeg ved ikke, hvor mange bitcoiner, man har måttet fikse problemerne. Alle de her netværk kommer til fra tid til anden at have nogle problemer. Ligesom at du har været ude for, at dit dankort det pludselig ikke duede i et eller andet antal timer. For det er store systemer. Det er højteknologi. Så der vil være blips på alle sammen. Også Cardano, selvom de har virkelig klaret sig godt. Fordi de jo holder den her tilbagelænede, de tester lidt mere. Kan man sige. Så de muligvis er de mest kompetente, ikke? Og det der i hvert fald, det mener jeg i hvert fald. Ja. Men ja, der er mange bud om det. Det er lidt ligesom at diskutere verdens bedste fodboldspiller, ikke? Man bliver nok aldrig rigtig enig. Præcis. Dem vi har snakket om, det er dem vi køber, og det er Solana, Near og Ethereum. Vi køber halv Ethereum, og så køber vi kvart Near og kvart Solana. Og vi køber dobbelt, fordi at endnu en gang, så kommer vi til at misse en uge. Det er sådan lidt en hverdag, som kører, og så kan det nogle gange være lidt svært. Børnebørne på besøg, og man laver musik, eller hvad fanden man nu. Ja. Men det betyder bare, at vi får lov til at købe dobbelt, når det hele lige er gået lidt op. Det er jo skide fedt. Ja. Ja, det var ærgerligt, at vi købte sidste uge. Vi skulle have købt det i går, mand. Nå, men for lige at gøre det kort, så er Near Protocol endnu en af dem, som arbejder på at bridge eller blive det billigste alternativ til Ethereum. Som Solana og som Near Protocol også er. Og hvorfor er det så, at vi køber... Hvorfor køber vi begge to, og ikke bare den ene? Jo, men altså Near har også vist, den er en god konkurrent til Solana. Den har også nogle store støtter, og har vist sig at være lidt stærk. Det bliver spændende at se, hvordan den udvikler sig. Det er jo bare billig fee, den har sharding, den har multichain osv. Jeg tror på den. Vi skulle have købt noget før, vi snakkede om den en gang i... Jeg ved sgu ikke, hvornår det var. Endnu en af dem, vi snakkede om, som vi bare skulle have
For helvede, mand. Jo, vi har ikke lige tid til at kigge ind i den. Og nu er den steget, og jeg synes jo, altså hvis man gerne vil grave sig ned i nogle af de her mønter sådan lidt dybere, så kan man jo, altså Coin Bureau, synes jeg, han har nogle gode gennemgang af nogle af de her mønter. Det er en god mønt, det her. Jeg tror på 3-4x på den i hvert fald. Solana har også vist nogle svagheder nu her. Det er jo, det må man jo sige. Mm. Jeg tror stadigvæk på, at Solana, den skal du nok få all time high igen og komme op på de 250 dollar. Hvad ligger den på? Lige et par 90 eller sådan noget nu, ikke? Jo. Og det er jo specielt, det er jo specielt en af grundene til, at vi godt lige vi scoop lidt Solana op. Det er jo, at vi er altså langt, langt, langt fra all time high. Og vi er langt, langt fra, hvad vi tror, den rammer, når den så endelig rammer all time high, ikke? Så der er meget, der er meget vækstpotentiale. Ja. Og jeg vil mene, at det er et godt tidspunkt at købe altcoins på. Og specielt de altcoins, der er faldet. Mm. Det er jo, det kan godt være, at bunden ikke er helt nået endnu. Det må vi se. Der er også eksterne faktorer. Så længe at vi har krigen, så længe vi har de her sanktioner hængende over os, og de her høje oliepriser osv., så er der jo en risiko for, at hele verdensøkonomien den stagnerer. Og det kommer jo også til at ramme krypto. Mm. Det er jo, men jeg tror på, at det er et godt tidspunkt, uanset hvad, at købe altcoins. Mm. Helt sikkert. Det er jo... Ja. Tror du Warren Buffett? Ja, ja. Altså, klassisk. Den går, hvad sagde han? Den var værdiløs, ikke? Værdiløs. Den rammer nok 0. Derfor. Ja, ja. Jeg kunne aldrig drømme om mig. Jeg kunne aldrig drømme om, så sidder han bare der med de der altså, glas, som er tykkere end tv'er fra da... Jeg blev født, altså hold kæft, en klaphat, mand. Åh, men man skal ikke, altså, han har sikkert også nogle årsager til at sige det her. Jeg tror, han er ved at scoop op. Han har jo investeret i nogle banker og nogle ting, som jo også har krypto nu her. Mm. Så han er jo ligesom alle de andre. Han har godt nok i mange år været meget, meget kritisk. Han er en af de tilbageværende stedige, som siger krypto i hans grad. Ja, men altså. Rigtig mange andre har jo kapituleret. Ja. Altså, og sagt, selvfølgelig du er krypto. I aften, hvis man nu er, hvis man ser det her i, hvad er det i dag, 5. maj, så skal man lige gå ind og se på DR2. Der kommer ham her, kryptopiraten, eller bitcoinpiraten, eller hvad han hedder, ham danskeren, der købte tilbage i 11, ja. Et par tusind. Jeg glæder mig til at se det program. Jeg ved ikke, hvad det indeholder. Men hvad skal han? Jamen, der er et program, om, hvor man, altså i traileren, der har man ligesom set en bankmand gå ind og sige, at det her, det er ikke penge. Og så siger han jo, hvorfor skulle det ikke være penge? Det er selvfølgelig det bedste pengesystem, der nogensinde er opfundet osv. Så der kommer en måske mere nuanceret fremstilling i dansk tv. Hvad hedder det? Det glæder mig til at se. Hvad hedder det? Ah, det kan jeg ikke huske, men det er aften på DR2. Okay. Du kan sikkert se det på DRTV så nu. Nå, spændende. Ja, ja. Det kan være, at var det ham, som så vandt over os, da vi blev pitchet ind, eller hvad? Det må det da næsten være. Nå, nej, det var faktisk Nikolaj Sonne. Nå, okay. Men det var noget andet noget end krypto. Nu har han jo så lige haft det der program, hvor han har tabt 35.000, fordi han havde haft sin seed phrase på sin telefon. Det er altså vigtigt igen. Jeg tror, jeg bare siger, skriv det ned i en bog eller et stykke papir. Den sorte bog. Ikke jeg har noget med at tage billeder. Ja, man skal ikke have nogen billeder liggende af sin seed phrase. Nej. Altså, det er... Der er AI blevet for god til at lede dine billeder. Ja, det er... Det er også vildt, og det er jo også, altså sådan, for man kan sige, at nogle af de andre programmer har været det der, hvor at, så er der en, som har haft en telefonsamtale, og så lige pludselig valgt at smide 300.000 efter den person, ikke? Hvor man sådan, ah, come on, I må sgu også godt. I gamle dage, der var det en prins, som sad på, jeg ved ikke, hvor mange penge, og sendte dig en mail, og du skulle bare sende penge til ham, ikke? Det er jo, hvis ikke man lurer den, så, yes, ja, ej, jeg skal heller ikke sige noget. Der var desværre en dame, hun havde brugt 500.000 investeret fantastisk i krypto. Det var virkelig godt gået. Men så var det jo, kunne hun ikke få adgang til sin, og så lukkede de yderligere 600.000 ud af hende, for at hun skulle få adgang til sin kontor. Og så var hun flad. Altså, det var jeg at sige, hold, altså, brug de store børser. Og hvis man har den størrelse penge, så bør man også købe sådan en hardware wallet og få noget af det lagt derover. Ja. Det vil jeg sige. Ja. Og har man brug for hjælp der, så smid en kommentar, så laver vi. Vi har lavet en på Ledger. Jeg ved ikke, hvor meget, om vi viste, hvor meget, og hvordan man smider over og sådan noget. Men det er jo i princippet som alt andet kryptoadresser. Ja. Ja. Det er i hvert fald, man skal
der er stadig scammers, men det jeg ville hen til det med, det var, at han blev rent faktisk, han blev hacket. Altså det var også fordi, han havde dummet sig og haft mobil og sådan noget. Men det var ikke fordi, han blev logget i en eller anden fælde. Det var simpelthen fordi, han havde sine billeder af sine seed phrases og koder og så videre på sin mobil, ikke? Ja, jo. Og så har han måske også glemt... Jo, han har taget et billede af sine koder. Ja. Ja. Og så i mellemtiden, så er AI på Google og hvad ved jeg, Apple og alt muligt andet, det er jo blevet så gode til at ligesom lede efter billeder. Så hvis du leder efter nogle af de ord, jamen så kan den jo tage en håndskrevet og lave det op til, ja, noget den kan søge på, ikke? Jo. Ja, hvad ved jeg. Hold dem på en bog, og have en kopi af den bog hos nogen, du stoler på eller nede i banken. Og ikke fortæl det til nogen. Ja. Okay, jeg har heldigvis aldrig mistet nogen penge. Jo, jeg havde investeret noget på en børs engang, hvor de skred med pengene. Men det var også en lille børs, en lille obskur børs. Men det var heldigvis ikke mere end en tusse eller sådan noget lignende. Ej, der vidste du lidt godt, hvad du gik ind i, ikke? Altså, det var derfor, jeg ikke så meget. Nogle af de fuldstændig langt ude altcoins tilbage i 17, som jeg kun kunne finde på den der lille bitte børs. Men så løb de så svært med mine penge og alle mulige andres. Ja. Men igen, det er fordi, det er jo ikke fordi, at det er jo ikke for sjov, at du har sagt, at man virkelig skal passe på. Og det er jo fordi, man hører det her, så det er jo... Ja. Oh, undskyld, jeg er lige din søster i telefonen. Ja. Kan du så mute dig selv, eller et eller andet? Vi filmer jo lige. Hvad? Hej. Jeg muter dig. Hold kæft, mand. Ja, nu får du ikke lov. Nu er du muted. Jeg kan ikke høre dig. Du kommer ikke ind. Vanvittigt at tage telefonen, når vi sidder og filmer. Du er stadig muted. Det hjælper ikke, det der. Jeg kan godt se, du snakker, men altså... Ah, okay. Du skal lige unmute dig selv nu. Sådan der. Okay. Ja, undskyld. Nå, hvad ville hun så? Noget spændende? Nej, jeg sagde, jeg ikke tid lige nu, om ikke hun kunne ringe senere. Jeg sad lige og filmede. Yeah. Ja. Nå, nu er vi så her, ikke? Det er jo ikke så sjovt. Hold da kæft. Nej, det er overhovedet ikke sjovt. Nej, det er fandme ikke grineren. Ja. I dag, det var værre i går. Altså, det må man sige. Heldigvis. Så går det den rigtige vej i dag. Mist simpelthen i dag. Ja. Jeg er glad for, at vi er oppe på 36 ETH nu. Ja. Det går den rigtige vej. Det var nice. Ja. Jamen altså, der er jo ikke så meget at sige til det. Det skal nok komme. Altså, der er jo ikke nogen af os to, der er bekymret. Mm-hmm. Det er selvfølgelig irriterende at sidde og kigge på røde tal, men det er jo vilkårene. Ja. Ja. Sådan er det. Nå, det virker som om, du har et kald, du skal tilbage til, og jeg tror også, det er en rigelig lang video, så har du noget, du vil sige her til sidst? Nej, jeg vil bare sige, at... at man skal ikke fortvivle, heller ikke hvis det falder mere, så er det jo nu, man skal skubbe op. Det er nu, at man kan tjene, hvis man har noget, man kan investere, så kan man virkelig få mange x. Det er jo nu, når det er billigt. Ja. De fleste aber ind, når prisen den er steget, og det er på alle mediers forsider. Det er ikke det er nu, man skal investere. Det her det kommer til at fuldstændig eksplodere, når vi når et par år frem, og vi har haft en anden... eller den fjerde halfening med bitcoin, og måske allerede, når vi får den der triple halfening, som der er nogen, der i tale sætter det som på Ethereum, hvor at, den går fra altså til hvad hedder, proof of stake, så der bliver burnet flere Ethereum, end der bliver produceret, minet fra. Og det vil jo virkelig ændre gamet for Ethereum, ja, for hele krypto. Ja. Men selvfølgelig, når vi har en global recession, og vi står alle sammen og kigger ind i en krise, og vi har haft en en inflation, der har eksploderet, og alle politikere, de gør, hvad de kan for ligesom at ja, et eller andet sted skræmme os lige nok til, at inflationen den brækker over. Fordi ja. Det er aldrig godt med inflation i den... Nej. Altså,
Slet ikke i den grad. Og man kan sige, at dollaren er også lige pludselig, sad vi også og var i chok, og den er på 7 nu. Altså det har den ikke været siden. Det kan jeg huske. Jeg kan huske en gang tilbage, der sagde man, at dollaren var på 7. Der var jeg altså ikke særlig gammel. Og så kom finanskrisen, så har den været på 6. Altså sådan, så har man bare sagt 6, fordi det var nemmere. Nu er den på 7 igen, det er ret vanvittigt. Så det er jo også noget med, at gøre. Ja. Jeg kan se, at vi har næsten en halv Ethereum nu på kanalen. Det er sgu meget fedt. Perfekt. Ja. Altså, jeg er stadigvæk ikke i tvivl. Den Ethereum, den skal nok blive 100.000 dollars værd. Det er... Fedt, det er jeg glad for. Så lige bliver i 26 eller i 30, det må vi se. Så får jeg råd til mange sko. Altså på steppen, ja, ikke? Ja, nå ja, det er jo ikke gå med steppen. Tak fordi I så med. Jeg tror, det var det. Jeg tror ikke, vi har mere at give af. Jeg vil købe et par sko nu til steppen, og så, så vil jeg teste en knæ af. Ja. Ja, jeg har lige en lille kommentar her, fordi jeg lavede sådan en introduktionsvideo til steppen. Og der sagde jeg, at man hver gang man havde gået 100 meter, så havde man brugt 0,2 energi. Og det var altså en fejl. Det er jo, når man har gået 1 minut. Der er så lige et offset. Den første 0,2 energi, det kan tage 1,5 minut eller 1,7 minut, eller hvad ved jeg, afhængig af, jeg tror, det var, når den får GPS-signal. Så der var en lille fejl der. Så det er hver minut, der bruger man 0,2 energi, når man nu har steppen. Okay. Det var en marker. Altså, min chef, din mor, gav jeg et par sko i går, som jeg havde ligesom mintet til hende og så videre. Og hun tjente der 330 kroner på at gå en tur. Det synes hun var super fedt. Jeg har så ikke helt fortalt hende, hvad de kostede, de der sko der. Det var sådan et par trainer, og jeg havde levet dem op i level 5, men altså, det er jo fint nok. Det er fantastisk. Nå, tak for i dag. Tak, hvis I så med helt her ind til sidst. Og god weekend, når I når dertil. Ja, tak for det. Thumbs up, like, subscribe, alt det fede. Ha' det godt.